Eller hvad er det nu? Har I lektier for? Nej, men jeg laver matematik. Fuck, jeg har mange sådan noget lort. Jeg laver geografi, eller jeg har lavet geografi. Jeg gider bare ikke lave geografi. Og jeg har ikke lavet det. Så lige hurtigt tjekke om det er det med no copyright liste jeg er inde på. Nej, jeg hørte den der follow me. Jeg kan ikke høre med. Follow me. I do Ja, follow you. ej, den må man faktisk gerne høre, den du hørte. Den jeg hørte i går. Nej, eller i dag. Ja, jeg begyndte at høre den i går. Er der no copyright på den? Ja, det er det. Det er Vice Tone. Han arbejder også for Moscat. Den sang kan jeg godt lide. Fuck, det der, det lyder altså bare irriterende. Kan du høre det? Ja. Hvordan lyder det? Er det Bare hør på min stream, altså. Bare hør på min stream, Oscar. okay? Det lyder så mega irriterende. Lad os fabe rundt i Det er ikke ring. jul. Lad os fabe rundt i ring. Please no. Please no. Please no. Please no. Please yes. Kan I godt lide julesangen? Jeg kan godt lide mit twist på dem. Hvad er det? Det er jul, lad os fabe rundt i ring. Jeg tænker, det er sådan noget. Det er jul. Drop the dubstep. Skal jeg finde sådan en sang? Jeg tror ikke, der er sådan en. Christmas, okay, der findes Christmas dubstep. Dubstep og creep festival. Der er Jingle Bell, der er Saint Row 4. What the fuck? Vi var sådan Spooky Scary Skeletons. Med dubstep remix, jeg har fundet den før. Mhm. Det er virkelig irriterende, jeg kan høre mig selv. Oscar, jeg kan høre mig selv. Oscar, please. Jeg skulle aldrig høre, hvordan det lød. Er der sådan 30 sekunders delay, eller hvad, Vik? Ja. Det burde der være shit. Er der What ikke- Dynamite? The Living Tombstone, de har lavet Collecting Cookies med cookie clicker. Delay. Not a stream. The Living Shrekstone. The Living Shrek. Vi burde også nogle filmtitler om til Shrek eller sådan noget. King Shrek. Memes. Do you guys love memes? Der er Powerpuff-pigerne på Cartoon Network lige nu. Powerpuff Shrekerne. Ja. 50 Shades of Shrek. 50 Shades of Swamp. No copyright dubstep. Shrek og Potter. Sådan der. Please no. Nej. Oh my god. Det er godt, at det er jul. Under træet er der gave til os. Nå, hvordan er kvaliteten inde på min stream sådan? Jeg vil spørge Oscar. Jeg ved det ikke. Ja, det var samme spurgt. Oscar?
Wow, he's spitting us so hard. Jeg kigger bare selv så. We are getting denied, Vic. Ja, I know. Nej, jeg spiller ikke Call of Duty Online mere, jeg spiller League. Legends, der vil gå. Chaka. Nigger. Chaka. En nigger. En nigger. Okay, det er bare lidt hurtigt videocheck. Ja. Jeg vil snakke sådan her. Jeg vil nok ikke... Jeg tror ikke, jeg vil snakke sådan her, men... Ja. Hold det. Okay, det er bare lidt hurtigt videocheck. Ja. Så er det Vic's tur. Er det min tur? Word ved åbenbart ikke, at der er et ord, der hedder kappa. Det gør din mor. Det gør din mor heller ikke. Men når er det min Vi kan tur? også lige starte med at finde på en titel, så skal vi... Må jeg finde på det første ord? Eller Nej. hvilket? Eller- Så kan vi se. Jeg kalder den Jam. Okay, Jam. Bam. Game. The. Skal vi ikke finde på det sidste ord, når vi ikke fucking kommer tilbage? Hvis Jeg jeg finder bare nogen... på, Jeg er på her, Vic mand. den tredje. Der var engang en lille dreng, der hed Kappa. Han... Hvad er der med den lille dreng, der hedder Kappa? Til skole. Hvad er der med en lille dreng, der hedder Kappa? Du skal finde på noget... Der var engang en lille dreng, der hed Kappa. Han cyklede til skole hver dag. Så skal du finde på en sætning. Imens den lille dreng Kappa cyklede til skole, blev han nogle gange slået af en lille dreng, der hed Børge. Den lille dreng, der hed... Den lille dreng Kappa. Cyklede... til skole. Blev han slået af en dreng, der hed Børge. Nej, Børge Fabberen, undskyld. Er det hans efternavn? Ja, Børge Fabbersen? ja. Eller skal han bare hedde Børge Fabber? Børge Fabbersen. Og jeg har den nemmeste dag i morgen. Jeg skal først møde klokken 8.55, og så skal jeg intet resten af dagen. Klokken hvad? Hvad? Klokken hvad? 8.45. Også den lige på en søndag. Ja, jeg er så lige på en søndag. Så i overmorgen. Okay, den. Helvede, hvor der spiller med hus. Søndag skal jeg eller sådan noget. Fedt, vi skal have søndag skal jeg klokken 8 i morgen. Da. Eller klokken hvad? Halv 8 eller noget. Eller mener halv 9.
så er det Djurs Sommerland. Okay, Rasmus, det er din tur. Eller Vik, du skal lige finde på titlens sidste ord. Jam the Jam the story. story. Og det værd til, at det er en dansk historie. Eller Vik, hvad skal det være? Jam Dickens. Må det godt være flere eller mere end et ord? Det skal være et sammenhængende ord. Jam the rock. Er samme personen, eller? Nej, personen hedder Kappa. Handler den overhovedet om, at man jammer et eller andet? Nej. Det var Rasmus, der tog James. Det var bare det. I kan se historien her. Hvis jeg overhovedet kan dele den. Hvor er det dumt det her? Okay. Jam the pedo bær. Pedo bær. Mhm. I ain't seen no bear. Nej. Jam the pedo grandfather. Where's my bear? I need a bear. Grandfather. Pedo grandfather, sorry. Mhm. Pædofil. Bedstefar. Okay, men det er Rasmus' tur til at finde på en... Okay, jeg skal lige vide, hvad er det, der kommer herfra? Imens den lille dreng Karpa cyklede til skole, blev han slået af en dreng, der hed Burrow. Nej, fabberen. Ja, Burrow Fapperson. Burrow Fapperson havde en banan i hånden. Han havde taget skralden af og kastet den ind i hjulet på Kappas cykel. Er det ikke to sætninger? Burrow Fapperson kastede en banan ind i hjulet på Kappas cykel. Og jeg skal bagefter, så vil jeg gerne lige have en kopi af den der historie, så jeg bruger den næste gang til dansk. Hvor er det her dumt? På Kappas cykel. Okay, sådan. Nå ja, så er det mig. Kappa, ja. Kappa drej og tog bananenskrald, eller tog bananen forsigtigt ud af hjulet. Så han faldt ikke af sin cykel, eller hvad? Nej. Det giver jo ikke nogen mening. Okay. Er det min tur? Nej. Det er din tur. Okay. Derefter tog Kappa bananen og satte den ind i cykelhjulet igen, hvorefter han skreg og faldt af cyklen. Kappa. Jeg skal ikke bare skrive han, eller skal jeg skrive Kappa? Nej, du skal skrive Kappa. Okay. Det er ikke en han nemlig. Det er Kappa. Nej, Det er den. tog den. Fuck er Kappa? Jeg tog Kappa bananen ud af... Eller nej. Nej, så tog Kappa bananen og smed den ind i hjulet igen. Men den tog den aldrig ud. Jo, sagde du ikke, han tog den ud? Jo. Nå, nej, jeg sagde bare, at han tog... Nå jo, det er rigtigt. Tog den ud. Han smed bananen ind igen. Eller han smed den ind i hjulet igen. Og skreg og faldt af cyklen. Igen. Ind i hjulet igen, og skreg. Hvorfor gør du det her mod mig, Burrow? Kan du snakke? Nej. Det er Kappa. Kappa. Og skreg Kappa. Hvor er du this? Ej, har du hørt Kappa-sangen?
Ja, kappa, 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 bo- kappa, kappa, bund, Jeg ved ikke engang, hvad fuck kappa er. Det er noget fucking spansk bullshit. Nej, Det er tøjmærke. Twitch. Det er Jamen, også et Twitch. spansk tøj. Men Twitch. har jeg kappa, og har jeg humle på lige nu? Okay, Så okay. jeg kappa tøj på. Kappa, okay, jeg går lige på Google, ikke? Og så spammer jeg dig med en kappa face. Kappa song. Så hører vi den bare. Kappa face, ikke det der som, hvad nu, Night Blue helt hopper ind i videoer. Jo. Kappa, kappa, kappa. Ja, det er det. Det er Det kappa. er som alle hele tiden spammer på fucking Ja, Twitch. det her, det er Forsen-nettet kappa song. And now for a poet Forsen. about Forsen. Ratio kappa. Forsen is love. Forsen is life. Det begynder Forsen's med sådan hair 21 looks sekunder. very nice. Forsen is sexy. And he rock. I just wanna suck his Swedish meatballs. I just wanna suck his Swedish meatballs. Alex the Seal. Nå, Men Rick. hvem er han overhovedet? Den er jo en rigtig person. Altså, han Forsen, ikke? Ja, han er en rigtig person, Forsen, men jeg ved ikke, om kappa er. Altså, Forsen, ikke, Rick? Han spiller sådan Hearthstone, og så var der et tidspunkt, hvor han blev hacket, ikke? Og så sagde han sådan, jeg lukkede mit Skype. Jeg lukkede mit Steam, og jeg slettede mit VPN. Og sådan, hvordan kan det stadig være muligt? Det er så et spørgsmål. This is an automatic Og jeg kan se, om jeg kan finde den. We're having technical difficulties with the kappa Jeg emote. kan finde delen af det. Please type kappa into your chat to make sure it works. Thank you for your cooperation. Den her har jeg godt tænkt mig at bruge på min stream nu. Og man så kommer en voksen forbi eller sådan noget bullshit. And now for a poet about Forsen. Forsen is love. Forsen is life. Forsen's hair looks very nice. Forsen is sexy. And he rock. I just wanna suck Okay, his okay, Rick. Swedish meatballs. 228 i den her video. 228. These are the demands. I turn off like DJ, I turn off Skype, uTorrent, I restarted my router, I fucking I restarted my router. flushed my DNS and connected my VPN. Altså lidt med VPN. I don't understand. I don't understand. Change your Mac address. What the fuck? I don't have a Mac. It's called kappa. These ones are little collections of Oh my god. Good jerk off. Oh my god. Der er 20 sekunder tilbage. Okay. Men Oscar, har du et billede af Kim Jong-un? Nå, Nej. okay, hvor nåede vi til vores historie? En kappa. Eller jam. Ja, Jam the potato. vi er live. Live. Okay. Men hvor var vi nået til vores historie cirka? Spørg Rick.
Spørg dig selv. Vi er jo nået efter min i hvert fald, så nu er det Oscars, vi mangler. Oscar, hvad er vi nået til med historien? Det er din tur, Rasmus. Ja, og hvad har vi skrevet? Han faldt af cyklen, Han faldt af cyklen. efter han proppede fucking banan. Okay. Aldrig var faktisk banan. Han fløj ind i en skraldespand og så fast. Så efter han faldt af cyklen, så fløj han bare vildt. Hvad det der troll? Okay, Oscar, du har, eller Vic, du har en Ash at carry. Så hun tog den igen bagefter. Hvorfor? Rasmus, hvorfor? Ja, hvorfor? Så du det, jeg skrev til dig forleden? Ja, hvorfor? I was like, what the fuck are you typing, man? Og så realized det var lidt senere sådan. Hvorfor? Okay, jeg går jungle. Oscar, du er med? Var det egentlig synd for ham? Ej, I går til det der madklub. Som sådan, sidst jeg var hjemme hos hende og hun holdt madklub. Madklub? Ja. Er I stadig en madklub? Nej, vi har en mega sådan fed madklub i vores gruppe er sådan mega swag. Og sådan Ja, okay. sidst så der var sådan noget Espelkursen, som Jeg alle burde gør. starte på Tjørngård. Ja. Fordi jeg kan faktisk ikke lide, det er sådan fucking kedeligt det vi laver sådan. Der er aldrig noget med klassen overhovedet. Nej, men så sådan sidst jeg var derhen, så var der sådan noget Espelkursen, så skulle jeg kramme en af hendes mors veninder. Og så gjorde jeg så det, så sådan, sagde hun sådan, når dine krammeven er her så også i dag, så skyndte jeg bare ud på altanen, hvor hun var sådan, hey, kan du huske mig? Sådan, ja, vi krammede, og så var sådan, vil du have til at kramme? Sådan, ja. Hvorfor? Det var så godt. Oh my god, you sound so fed up. Og så krammede jeg hende også farvel. Og så var du sådan, goodbye man. Ja. Ej, jeg cyklede også søst. Det var ligesom en rekordtid, jeg tror det var 9 minutter fra skole og så hjem. Det rekorder sådan 3 minutter. Ja, okay. Men på grund af, at der var sådan sådan en bil, som der var sådan lidt pedo-agtig, så slog jeg min rekordtid med sådan 4 minutter. Jeg sprintede hele vejen hjem, og jeg kunne ikke engang tage rundt om søen. Jeg skulle sådan tage sådan en mega lang omvej. På grund af, at de der ender har deres fucking børn. Okay, Oscar, hvad vil du gerne? Hvad vil du helst spille? Wow, prøv at se, hvad min Adikari Top hedder. eller jungle? Top eller jungle? Rap is real. Top, tror jeg. Rasmus, Okay, vi går bare top. Spiller lige sådan. rap is real. Ja, jeg har set det. Ligesom din mor. That's too good. Yes, she's real too, man. She's very cheesy. Especially in her butt. The fuck? Yeah. What? I don't like that shit. Please get that. Var det J-Hard eller Recon, der har lavet med den der Follow Me? J-Hard og Vicestone. Okay. Men hvem var det, som der... Hvad? Hvorfor kan jeg ikke se hans fucking playlist? Okay, så ser jeg bare... Hvem? Hvems playlists er det, du skal Nå, se? jeg vil bare gerne se J-Hard. Men det kunne jeg ikke, så jeg er nødt til at finde Vectone. Eller hvad fuck du udtaler det. Vicestone. Vicestone. Mm. Nå. Timo Tettis. Den Vix-sang er noget, Oscar som ikke er. Hvad? Sangen er noget, som Oscar ikke er. God, beautiful, smuk. God. Wow. Damn så. Jeg kan godt lide at bare sådan begynde at sige mange flere ting. Som sådan rigtig positiv og sådan. Mhm. Og sådan. Vidste I godt, at pool party splash outet, det skulle have været med vendt den anden vej? På grund af Jinx, det er jo med hende, der har taget billedet. Så de kom til at med sådan flippe det billedet. Var det en fejl? Ja, jeg tror det skulle have været den anden vej.
Okay, så vi har en season 1 main, som der ikke engang har et noget han har købt, mod en ting, som der sådan har flere muskler. Hvad? Nå, det er bare jer to mod hinanden. Hvem? Dig og Lisen. Mm. Ej, jeg kommer til at vent, what? Er det Ash support og Nami? Er det, what? Nej. Ash er support. Nej, hun er det carry, mener. Nå, ja. Jeg tænkte sådan, hvad? Jeg var sådan, what? Ja, jeg har sådan glemt, at det carries de to Ignite, eller så. Det gjorde de i season 1. Gør de? Ja. Og Det nu- var det season 2, der Nu tog gør, folk af det. nu gør support sådan Ignite var det carry. Og så tog, jeg tror supporterne gik heal. Wow. Og nu er det sådan, the table has changed. Ja. Jeg kan godt lide, at man gik Nunu support i season 2. Det var mega broken der. Ja, okay. Den gik hvad? Nunu support. Det er derfor TSM de vandt. TSM vandt ikke. Nej, så tilbage. Ja, tilbage. Nemlig væk. Godt du ved det. TPA ikke. Jeg har da skins, man. Eller har jeg Esbjerg. Og jeg har Shenik. Shen, det er det fedeste. Det var sådan... En af de Jeg, værste også. jeg har også Dr. Mundus, eller Mundus, tror jeg. Jeg synes Mundus faktisk er det fedeste. Ja. Yeah. Men jeg har aldrig, jeg sådan, har aldrig spillet Mundo. Du har aldrig spillet Mundo, men du har skinnet, eller hvad? Ja. Og jeg kan godt lide lyden, når Mundo han rammer en af sine cleavers. Sådan, bum, bum. Jeg kan lide lyden, når Shen bare auto attacker. Når TSM de vinder med... Når TSM de vinder championship, så køber jeg altså deres fucking bullshit. Det køber jeg ikke. Men så køber jeg deres skins. Men Fucking hårdt, jeg ikke køber deres wardskin. Hvad? Ja. Ej, jeg synes lige taget en hårlig stik i håret, så det ikke irriterer mig så meget. Jeg tænkte, du købte deres klunkelort. Nej, Hvis jeg dyrlort. Ja. Hvis jeg købte deres knæbetyrlort. Stakkels tyr. Nej, det er jo den slort, som der er lederligt. Hvad for noget Ja, mad men kan... det er faktisk sådan, Okay, jeg har et spørgsmål. Hvad for noget mad kan man købe for under 5 kroner? Din mor. Oscars mor. Ja. Ja. We always know. Fuck skal jeg starte med? Din mor. Wow. Good one. Ja, very good Vil one. du møde Imagine Dragons? Nej. Det virkelig, jeg hader virkelig det her reklamer. Nick, vil du møde Imagine Dragons? Nej, jeg vil tænke på dem. I will imagine them. A warrior step over the star. Can you follow me? I'm using my best work. Fucking... Vic, du kan også bare skrive... Du kan også få det til at ligne rape, shrill. Rape set real. Kan man ikke pause? Ja. I skal bare sige accept, vi skal pause. Oh shit, Shen. Prøv at pause spillet, Slash pause. Så skal vi bare vente. Så er det bare om at vente, ikke Vic? Ja. Oscar, har du skrevet slash pause? Ja, jeg har skrevet sending a pause request. Nå, men det er til Oscar. Nå, okay, det var rigtigt. Jeg har sådan. Ej, jeg er mega sur på min computer, den er sådan... jeg logger bare på 60 fps på grund af at... den er gør der min på storebror så. uncapped, den er på uncapped. Det Men gør min den- storebrors computer også. Men den kan sådan sagtens tage så meget mere. Altså, det er ikke fordi min storebror han måske har fået en ny computer, der sådan kan klare sådan 300 fps hele tiden. Hvis det var. Ja, det er så irriterende, at den ikke tager mere. Wow, jeg fuckede op. Sådan der, er det fint nok? Ja, selvom jeg fuckede lidt op selv. Nej, Jeg det gør, ikke. kudede for tidligt. Det gør ikke noget. Sådan dobbelt kude. Det Det gør er ikke ikke helt, hvad jeg lavede. Det gør ikke noget. Du overlevede dig. Nej. Hun prøver helt sikkert at boble mig. Nej, okay. Jeg kom til at fuck det op. Hvorfor fuck zoomer den ind? Ligesom Cozy Trons webcam. Nå ja, Nej, så zoom. Du zoomer hele tiden på hans hoved. det er fucking godt. Er det en hoved? Det er Hans hans, ord. ikke Casey Tron.
Det er Cozy Tron. Nå, er det der Casey Tron? Cozy, mand. Cozy. Der er ikke nogen Casey. Der er Det er KFC. Der er KFC, Og men de ikke KFC Tron. sponsored by fucking Nami. What? Sponsoret af Nami. Eller hvad? Nej, fuck min Natty Carey, mand. Det var også Jinx første gang. Hvad er Er det? hun på try? Hun er tæt på at dø. Nej, hun har sikkert bare købt den. Det ved du jo ikke. Jeg sagde sikkert, men hun er ikke på try. Jeg går ud fra, hun har købt den. Tror jeg ikke. Jeg tror hun hacker. Ja, Ja, sikkert. hun er sådan hacker sig til Jinx. Men der er champion. Jeg vil gøre det. Dig? Nej. Du hacker jo i alt, alligevel. Du hacker jo alt. Jeg kan ikke finde ud af sådan noget her. Hvad hacker du ikke i? Hack. Han hacker ikke i hacken slash. Men det kan ikke hack, er det sådan ikke det eneste, jeg hacker i. Han kan ikke hacke i den hack. Nå, men der er et spil, der hedder hack and slash. Nå. Oh my god. What, hun mistede sit W? Okay, det var også godt, at mig, der var for aggressiv, men stadigvæk. Han mistede et W. På din for at misse W. Nu må vi slagte hende. Nu vil jeg ulte, Må man- nu vil jeg ulte Rek'Sai. Spiller du mod en Rek'Sai? Nej. Jeg er stadig ulte. Hey, jeg har fundet Rek'Sai i den her map. Hvorfor en wreck sign? Hvorfor er du egentlig ulte wreck sign? Wreck guy. Shrek sign. Prøv at se, Rek'Sai er her omkring. Mik, hvorfor er du ikke i lane? Fordi jeg døde. Nå, døde du. Ja, First blood. ja, min Natty Carey trollede mig. First fabble. Min Natty Carey lavede det der head knock, eller hvad det hedder. Oscar, hvorfor har du ikke smite? Fordi, det ved jeg ikke. Shen er mega OP med det. Det her det er Ja, det sådan kan en jeg Houdini place eller et eller andet, mand. Jeg ved Fordi ikke at det du får her. de der ekstra HP. Du får de der 25% ekstra HP, skal komme top. Jeg ved altså ikke det Det her behøver det Houdini. Jamen, jeg kommer bare fordi... Jeg gider ikke det her. Jeg skal lige sætte med sikkert Okay, hun missede en siege, jeg gider ikke det her. Op, ikke? Så Min Natty Carey missede en han siege. har ikke water, vel? Nej. Ikke sådan, jeg kan huske. Fedt. En What? siege. Måske. Det var bare på ham. Jeg er ligeglad om det her det er en første time. Altså, er det første time LOL eller hvad? Okay, han er backet, og så TP han sikkert i lane nu. Gør han ikke? Jeg kan kigge. Jeg vil gætte på, at han gør det. Jeg har fundet der skal lige. Oh shit, det kommer. Wow, tag ham. Vi kan What? sagtens Men, hvordan gik mit W af før mit Q? Rook er hot. bare gå væk fra ham. Jeg har shield op. Nami og Ash combo, okay. Sådan der. Nej, vi er her. Vi er top. Oh shit, og jeg fik Hvad? Blue. Der var ikke nogen der pingede mig. Blue er faktisk ret god på Shen. Ja, energy regen. Mhm. Jeg kan godt lide, du bare står der. Jeg tror, at hans ward er ude af range. Undskyld at hun siger, at det er mig, der er nooben. Altså, hun mister siege og sådan alle sine minions. Hun er sådan bagud 30 farm. Ja, Oscar, jeg har mere farm. Jeg har mere farm end vores AD carry. Sådan kan man bare sige det. Altså, no shit. Det er ikke engang noget, du kan sådan fucking lægge det op til, mand. Den her AD carry, sådan... Altså, lige for jeg har mere farm end min AD carry. Der så det carry har den sådan dobbelt så... Nej, mere end dobbelt. Det er sådan 3-4 gange så meget farm som vores. No shit. Igen, min AD carry er værende en våd sok. Og Rasmus, joiner du hernede? Ja, jeg tager lige Scuttle. Skal den ikke? Jeg joiner også dernede. Okay, jeg kommer. Oscar, ulter du mig, eller? Altså, jeg ved ikke, jeg tør ikke lige ulti. Nej, bare lad Okay. være med at gøre den. Ja, lad være med. Slet ikke lad Det er være. fordi, at Malphite han har ramt level 6. Ja, okay, så er det også klart. Man kan bare sådan... Det er sådan, Oscar, man skal tænke på det den måde, ikke? Hvis du spiller Mundo, ikke? Så er det jo svært for dig at stoppe den andens TP, så du skal TP sådan, eller
Når han begynder at TP, så skal du også bare begynde at TP dernede, hvor han gør, hvis det er. Ja. Jamen jeg ved det, jeg tænker også altid på, om det har noget DC, der bare lige kan stoppe mig sådan. Jeg reddede lige ens liv. Tak for hjælpen, mand. Jeg blokerede lige Sindku. Det her, det er Nictron, I know. Men er det carry og Nictron? Oh my god, this team is so pathetic. Nictron ikke bedre? Jo, du har det. I'm friends with a Nictron inside of my teeth. And all these reports is dedicated to me. Dedicated to memes. And that's not fair. Okay, Jeg synes bot. Hele botlane er på vej op. Annie er også på vej. Nej, Ash. Nami er der allerede. Ja, yeah. Ash er på vej. En 8. del af bøjet. Min er det carry er kun level 5. En 8. del, what? Den er stund for det hele. Are we going for the replic play? For the Ja. replic play. Og så ulter vi hende bare væk. Og så tror hun sikkert, hun kan komme. Ja, okay, det gør hun også. I'm ready for the replic play. Man kan sige, at jeg kunne ramme mit Q. Jeg kan lige, mens I gjorde det der, så var der bare sådan noget drops på den. Ikke sådan en drop, men der var drop på. Follow Shrek. Det skulle have været drop på. Mhm. Jeg tror faktisk, vi vinder det her spil. Håber. Det er faktisk en af mine bedre spil, som lige sådan vil jeg sige. Du har også det bedre skin. Oh my god. I know. Jeg kan virkelig ikke lide Natty Carry. Prøv at se, hvor low jeg fik der support alene. Hun kan ikke engang 1v1 en Natty Carry. Jeg er ligeglad om du er bagud før. Hvis hun siger noget til mig, der så bliver Ash sur. har sådan 2 items, eller sådan dele af sin Infinity Edge. Tak fordi du vil. Hun har sådan attack speed. Og vores chat er også rimelig dårlig. Bare for at være helt ærlig, han ramte ikke specielt godt det der Q. Vi ikke lover, at vi vinder. I saw everything. Seriøst, mand. De fik Drake. Jeg ved det. Jeg har flash, så jeg laver flash combo. Jeg tror også, der skal lige er her. Det er derfor, de er så aggressive. Vi skal bare lade dem være. Sorry. Jeg tror ikke, du vil få den. Ja. Wow. Kom. Wow. Det der er altså slet ikke sæt skyld. Malphite har ikke noget ult. Der går lort. Hvordan ultede han? Jeg gik herop, så ultede han derover, og jeg ædede den der vej. Vildt bare ult på sådan ingenting. Fuck, det er så dumt ud. Ikke lige så dumt som når jeg... Okay, lige sender godt. Jeg vil have sagt, når jeg bliver ganket og lidt sindelig om lidt og dør. Hun missede en dag en fucking... Hun missede en ward, der stod under turret. Hun så det ikke, en ward, der stod under turret. Man kan godt se det første gang, ting. Hvor skal jeg komme nu? Bare bait. Og lad ham gå efter dig hele tiden.
tror det er water. Ja. Jeg gider ikke hjælpe dig. Jeg kunne bare ikke se, hvornår han havde warded. Den der må du selv få ud af, Jinx. Det der blokerede så godt nok noget af det. Men... Jeg har set det. Oh god, I'm out. See you. I'm out too. Eller måske ikke. Ja jo, du er bare død ud. Hvad? Jeg blev også kicket ud. Alisson. Susanne. Fucking. Jeg har bare en idé om, at jeg kan på tæt portal, og så bare push top. En idé. Sikkert en dårlig idé, men det er en idé. Idéer er gode. Man skal bare tro på dem, så virker det. Det var en dum idé. Jeg tror ikke det er sådan, det hænger sammen altid. I mit hoved er det. Og jeg tager altid fejl, så det er forkert. Nej. Det er ikke en idé. Jeg kommer godt. Bare lad være. Kommer der scrap? Oh shit, hans ult skadede ingenting. Vores Jinx er level 6, der sætter carry level 9. Eller 10. Så forfærdeligt. Prøv at se, så er det det der. Jeg missede Siege under turret. De er her. Nej, de er ikke. Okay. Skal vi spille Dota bagefter? Ja. Ja, Please don't. Dota. Altså, jeg har mere brug for det, min er de carry, men du har også brug for det, hvilket for. Fuck this guys, I'm gonna go play Dota. Malphite er faktisk ikke noget ult op igen. Jinx, just get the fuck out. Malphite outtrader mig godt nok meget. Jeg tror ellers Shen, han var sådan den ultimative counter. Det er fordi du skal Q hele tiden fra range, du skal ikke gå ind og auto attack. Nå okay. Det er en aldrig. Altså du skal kun gå ind med dit passive auto attack, ikke andre. Nå okay. Fordi så kan du bare blive outtraded hurtigt, hvis du ikke går væk igen bagefter. Jeg kan bare bruge mit W til at counter hans Q. Nå, hvornår får du egentlig de nye station her? En er ikke nok til min fødselsdag, ligesom min storebror gjorde. Hvornår har du fødselsdag? Nå, du har den to... Nej, Ja. det er det ikke din... Nå. 22. der er 8 måneder. Og jeg er glad for, at der ikke er så lang tid til min. Det er sådan langt under en måned nu, tror jeg vist. Okay, Oscar han er done. Og jeg tror bare, jeg vil holde en eller anden lille fødselsdag for mine venner. Og mig. Uden mig. Hvilke venner? Dem, jeg købte på eBay. Dem jeg købte på eBay. Det er alt for trist. Det der kaninfoder, jeg fandt. Sådan midt ude på vejen har du bare fundet noget kaninfoder. Du er min eneste ven. Ligesom Conrad, mand. Nej. Farvel, cykelste skide Karl og cykelste skide Frank. Det er så sundt. Næste gang så gør jeg det, altså er det Carrie Annie. Carry Annie. Ja, jeg gider ikke derfor. Jeg rotater, jeg går top. Burde ikke gå top. Jeg går top. Burde ikke gå top. We in this, Han er fucking købt nat. jeg kan også gå her, det. Oh my god, she got wrecked. yeah, she got like penetrated that arrow. That arrow. Dragon igen. Carry game. Ja. Jeg ved ikke længere.
Altså, Lee Sin er ikke engang god. Det er det dårlige med, at han så har fået 5 kills. Vi kan passe på med at chase. Som det der for eksempel. Ja. Men hvor lang range er der på en ult? Rimelig langt. Ret langt. Sådan, prøv at ping cirka. Altså er det sådan herfra og hertil? Nej, det er længere. Så det er sådan, Herfra, det er sådan herfra og hertil. sådan shit. herfra dertil. Det mener du ikke? Okay, Oscar. Nej, for sjov. Aria der. Nej, Oscar, mener du ikke sådan herfra og så sådan hertil? Jo, præcis. Mere sådan herfra hertil. Ja, det passer nok meget godt. Sådan en pixels ult. Skader sådan 11, eller nej, 18 damage. What? Laver det jinx trap. Ja, ikke? Jeg tager mit. Okay, Oscar. Why don't join me? Come and play. On you in your face. Wow. I'll come on you in your face. Vi skal altså gøre den der sang færdig. Big man. Do the trick. What we need here is a little bit of panic. Vi taber bot, men det er ikke sådan Oh, shit. surprising news. Taber bot. Der er ikke noget bot tilbage. Wow. Nej, ikke efter den her jinx. Okay, skal vi bare gå ind? Nej, vi skal bare gøre sådan her om Men om 5 sekunder. 5 sekunder. 4, 3, 2, 1. Nu. Jeg outbaited der som Outbaited. Hvordan tankede de ikke det der? Ja, de outbaited mig. De baitede det så meget, at de fik til at tro, at Jeg baited dem. Ja. Det er baits, der vinder. Det er baits by Dr. Lee Sin. Ej, jeg sådan dyrkede Ari. Oh my god, that ult. Hun har ikke fortjent noget kill. Ikke så det. Det var så tæt på, at jeg lige ville lave et fail flash. Er det ikke top, vi burde protecte, tænker jeg. Det er sådan... Det eneste, der er sådan rigtig noget værd nu. Er jungle. Vi burde vi prøve her til, tænker jeg også. Vi burde beskytte junglen. Vi skal lige se om tracken er op. Nej, det er den ikke. Double bot. Double bot. Double bot. Bubble bot. Double bot. Dumbledore. Ej, der er rent faktisk noget i med CSGO, som folk de kalder Dumbledore. Eller jeg gør i hvert fald. Det hedder Dumbledore, men jeg kalder det bare for Dumbledore. Okay, hun har så også lige 55% crit. Ash? Will she get it? No. Nej, det vil hun heller ikke. I hope she didn't. Jeg kommer. Og skal have du tårn. Det gør ham der også. Kør ind i hende. Jeg har sådan lige fået det op. Okay, volley. And then Nej, jeg kom til at fuck min flash up. I'm out of here. I'm fucking out of here. Fuck this. I'm uninstalling. out. I'm uninstalling this game. Something new. Out. Yeah. I'm uninstalling this. Tag me, I'm out. Pet me horse. Not that horse. Nej, kan du så Hvordan fortjente hun det der? Det gjorde hun ikke, det Det går. var hun heller ikke, hun fik det bare. Det er godt. Men hun er helt sikkert sådan ikke I deserve that shit and I'm challenge you. I deserve challenge your shit. Nej, vi er så død. Nej, vi er så fucking død. Nej, hun overlever. Fisk. Nej. Nej, what the fuck? Heals.
Mm. That's terrible. Nej. Det er snart ramt af en Ash Arrow, føler jeg. Ja, dig. Kanan. Press on. Dickhead. And I'm like a prison. Press on? Nå, du kender det ikke, joken. Nej. Det er sådan en virkelig underlig YouTube-video. Oh my god, Ash har ikke noget ult. Det rammer der. Det ramte mig næsten. Hvis jeg havde flash oppe, tror jeg, så hvis jeg havde flashet nytte. Det ved jeg også. That's flag. Never forget. An elephant never forgets. Yes, it does. Nej. Your mama forgot last night. Sidder en elefant. Hun er heller ikke en elefant. Nej, Jeg tror hun glemte det. hun er blåval. Blåval. I'm out. I'm almost out. Oscar! Hvad? Fuck this. Jeg ultede dig. Ja. Hvorfor? Du kunne have været out. Du kunne have været sådan lidt mere out, end du er nu. Billy Send gik efter mig, så håbede på, at jeg bare går op til dig. Eller flyve, jeg ved ikke rigtig, hvad Shen, hvordan han kommer så hurtigt over til folk. Altså, No. ja. Altså, han er bare. Jeg skal bare med... You know. Zumo! Jeg gør det carry Annie bagefter, måske. Er der ikke en, som der sådan kun mainer Annie? Sikkert. Sådan en challenge. Jo, det er der rent faktisk. Eller, Andreas så hende i hvert fald. En af mine Eller venner, ham. en af mine venner på League of Legends, der spiller næsten kun Annie. Nå, så er han sådan ligesom mig. Og ja, han har faktisk det der skin der. Han er også en streamer. Get out. Hvorfor kan du gøre det der? Hvordan slår du? Jeg er Annie, Ja, præcis. og Der det er er skinnet. Ja, skinnet gjorde det. I'm really getting... A little bit of... Ej, du skal se, jeg viser sådan den mest sådan dubstep sang i verden. Er det ikke den Der der er sådan bare dubstep drop efter drop efter drop efter. Det er fucking troll as fuck. Jeg håber ikke, du var den der bedste dubstep ever. nej, det er ikke den. Det er ikke den, hvor han sådan synger dubstep. Nå nej, det er ikke den der, det var den der, hvor der var sådan det der totalt lorte drop. Nøj, nej, det er ikke den. Vi kan ikke de tre. Nå, ja, okay. Hun har så meget krit, at jeg ikke engang kan gøre noget, før da jeg dør. Ja. Men, hvordan failede voten? Nå, Ja, det var fordi der var en, der ikke ikke svarede. Jeg svarer. Det er sikkert Zed eller Jinx, som er totalt lort. Okay, der er ikke nogen command, der hedder /kick Jinx. Nej, det går ikke til at virke, nej. Nå, okay, det kan virke. It works. Men kan man note? Hvad er det der note til? Ja, Jinx. Tag Jinx. Tag hende. Dræn hende. Nej, hvor fuck kan jeg ikke blokke hende eller sådan noget? Kom nu sgu da ind igen. Hvad hedder vores Jinx? Det var hende, Rap Ezreal eller sådan noget, jo. Jeg tårnede lidt sind ind i vores base. Rap Ezreal. Okay, message written to my text. Never play with Rap Ezreal. Nu har jeg skrevet til mig selv, at jeg aldrig vil spille med hende igen. Så hvis du sådan ved, hvis du kommer ind i et spil med hende, Så lever jeg bare. mod hende, så kan du ikke gøre noget. Nej, Så lever du nej, så er jeg glad. Så er det så sådan, X-pakke. Så vil du bare sådan kun
Hvorfor tryharder det egentlig så Men meget? hvis du kommer ind i et spil med hende, så skal du bare beat det andet team konstant. Wow. Nu virker det sådan. I'm going for the wrong Nej, idea. det var det jo en KS. Så. What? What an army couldn't win, but without me. Okay, sådan tror jeg ikke det skal tages, Asger. Jeg håber i hvert fald ikke. Det håber jeg. Wow. Du er så pæn nogle gange. Mm. Jeg tror det er derfor vi stadig vinder. Præcis. Fuck. Jeg fik ikke en for. Nej, hun får fucking Crips and Raptors. Nej. Formal, nej! Nu skal vi bare tage resten af hendes farm. Mhm. Hun tror hun får den af Siege Minion. At Kugan den. Det kan faktisk godt være hun får den. Oh shit, nej. God, yeah. Fik du den? Yeah. Oh fuck! Ari, get out, you little Katarina! Is that the new Katarina? That is the new Katarina skin. No, that is the new Katarina skin. That is the new Kitty Arena skin. Yeah. Wow. Fik de Gary? Nej, sgu da. Altså, Jinx hun uler sådan en forkerte retning, sådan helt forkert. Bagland. Altså, Ari var sådan hernede, så ulede hun sådan herop. Cirka. Altså, det er selvfølgelig lidt meget. Jinx giver mig lysten til at spille Jinx. Nej, hvis du spiller Jinx, jeg lever. Det har ikke Jinx. Jeg vil ønske, at jeg havde en. Derfor jeg skal hacke for at Se der, that's what you need a team for. Jeg kiggede hende tilbage, og så ja, Jinx. Jeg kan godt lide, hvor meget de tryharder egentlig. Jinx and Raptors. Jeg kan godt lide, hvor dårlig vores midlaner og er det carrier. Bam, død. Damn, Damn, vi kan kill det. Nej! Jeg rapporterer Jinx for en skill player, jeg ved ikke, hvad det er. Jeg skal lige lave min Nej. Jeg giver en intentional feeding. Jeg lige var under hende, det gider jeg ikke, det der. Jeg giver hende offensive language. Okay, jeg ordner Jinx. Hun klarer sig faktisk ikke så slemt. Ups, jeg blev lidt på et hjerte. Hvad fanden er det? Jeg reporter ind for spam. Ja, jeg reporter Ash for spam. Okay. Ja. Ja, let's report Ash. Fucking whore. Okay, 4 spil tilbage. Så kan vi lave vores historie lidt videre. Minimap is just a regular map to Yordles. Hvad er det for et dårligt job? Minimap is just a map for Yordles. A regular map for Yordles. What is this bullshit? Nå, okay, hvor var vi nået til i historien? Altså, mig der har fundet på den, det er Instalog. Hvor var vi nået til i historien? Nu stod noget. Nå ja, han fløj ind i en skraldespand. Hvad var der mere? Nå. Rasmus? Nå, imens I lige finder ud af det, så tager jeg lige noget at drikke. Han fløj ind i en skraldespand. Jeg tager faktisk også lidt dansk.
Er Rasmus tilbage? Er Rasmus kommet tilbage? Mm-mm. Okay. Men så er det jo din tur til at hvad skal du videre? Ja, det tror jeg. Eller nej, det er din tur. Så han var lige, han er Eller nej, det er min tur. Så er det Mm. din tur bagefter. Det må godt. Nå, det er fint nok. Okay. Han fløj i en skraldespand. Så er han ikke fast i skraldespanden? Ja, jo. Tror jeg. Og så... Jeg forestiller mig sådan bare totalt sådan G-mod fast, sådan. Det skulle du fucking dumt nu. Så troede det var sådan, det fløj ind igennem. Nej, han kunne ikke trække vejret. Okay, din tur. Han kunne ikke trække vejret. Men så lagde han mærke til, at han skulle åbne munden, og så kunne han trække vejret. Og det er en pige, fuck. Det Hvorfor? var transseksuelt, ikke? Excuse me. Så lagde han mærke Little lady, til, have you seen bright balloons nearby? at han kunne åbne munden. Bare at trække vejret. Mm. Altså den Hvorfor bedste, det er bedre end hos Andersen. Ej, skal vi bare dække det videre imens? Den nye hos Andersen. Jo, okay. Men for at trække vejret. Han... Hvis du siger sådan, men da han prøvede at trække vejret, fandt han ud af, at han ikke kunne, så fortsætter han altså bare. Fortsætter med hvad? Hvad Sådan, siger du så? sådan. Men så fandt han en luftboble. En skralde. Ja. Hans hoved sidder bare i en skraldespand. Jeg gider sgu da ikke skrive sådan, at jeg kunne fandt ud af, at han kunne trække vejret igen. Skal da fucking dårligt. Det er min yndlingshistorie. Det er fint. Wow.
Ej, okay. Jeg har optaget sådan, hvis du kommer på et tidspunkt hjem til mig på et tidspunkt, så sådan finder Jake afsnit, hvor sådan Jake og Finn er bare byttet om. Det er sådan virkelig brutalt. Hvordan byttet om? Sådan i introen, jeg ved ikke, sådan selve serien, den er faktisk også ret brutal, men sådan, der er altså sådan Finn i introen, så bærer Jake på Finn. Men så omvendt. Ej, jeg Lad- tror lige, jeg tror lige, jeg søger på det på YouTube. Nå, ej, jeg skulle huske at sætte mit pandacam op. Eventyrtiden. Nej. Panda. Jeg synes, det var så sjovt. Hvad var det nu problemet med det var? Copyright, tror jeg. Copyright? What? Okay, vent lige. Jeg tror, jeg har fundet den forkerte. Okay, det var. Den, jeg har fundet, der var, hvor det er sådan taget 100% bagfra. Sådan. Pandacam? Nå. Hvad søgte du på? Eventyr, der vender det med. For nu tager den og vennen er fed. Hunden ikke op, en der er menneske. Så kom nu med og glæd dig til eventyrtid. Eventyrtid? Jeg tror ikke, jeg kan finde den. Afsnittet? Altså, jeg prøver at se på den på YouTube, men jeg kan ikke finde den. Så. Hvad er den kun er lavet på dansk? Race Spark 2,0. Little life pets. Little like niggas. Little life niggas. Træk det der. Små direkte, eller sådan små live nigger. Sådan nigger cam, hvor du bare er sådan sorte folk. Nej, det er for racistisk. Any unicorns balancing on balls? They can balance on my balls. I do have them. Or striped tents race to the stars. Don't you mean sky? I'm afraid not. Fiddlesticks. Left here to fester. Fiddlesticks, det er kraftigt noget af et bandord, hvis jeg nogensinde har hørt det. Fiddlesticks. Pardon me, madam. Are you in a jester? Madam, ja, det vi godt lige diskutere den. Take a glance of this note. Perhaps you mean letter. No, I mean note, you bitch. What are these scribbly marks? Jeg synes virkelig, det er underligt, at mine YouTube-videoer, de oversætter til fransk. Er det ikke også sat på fransk, så? Hvad? Er det ikke fordi det er sat på fransk? Nej. Hej alle sammen, og velkommen til Nå. Værtstidens CSGO Competitive. Jeg ved ikke, at det var et stykke tid siden, og jeg glemte at optage den sidste gang. Jeg spillede, ja, det var nok ikke sjovt. Jeg sad og ragede min video igennem det her sted, så det var Men, ja, jeg har også fået set nogle tricks for nylig. Sådan, hvor man hopper ind i vinduet der, som jeg ikke kan finde ud af. Men ja. Jeg håber, at det her kan komme til at blive et sjovt spil. Og jeg har virkelig haft noget stress i dag, så jeg vil gerne af med. Og jeg tænkte på for Da jeg var i Tyskland, var der faktisk en sker fransk med mand, Silver, og min ven, han har lige været sådan mega dyb. som der bare sådan stod i den metro, vi var med, og bare sådan klaprede løs om alt muligt. Sådan, det Var er det sådan- demokrati. Men dos vidania. Ja, han sagde bare,
Nej, han sagde bare alt muligt andet, at demokratiet var dårligt og sådan noget. Så var bare sådan, der er Hej Daniel. sammen, og velkommen til Der er så bare noget pædofili. Jeg ved ikke, det var et stykke tid Jeg tror ikke, han siden, og sagde, jeg der glemte er at Danja optage engang. sidste gang. Jeg spillede... Men du hører ikke Når man siger det der med at hår Akal. på fransk. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til... Jeg ved ikke, hvordan man siger, jeg er hård, men jeg ved, hvordan man siger, man pækker over på grund af dig. Nå, okay, hvordan siger man det? Jeg tror ikke, det er sådan helt rigtigt, men det er mobilt, det er ikke godt, jeg tror. Det er stadig mega fedt. Oh ja, ich bin Bumsen mit Günther. Ich bin Bumsen mit Günther. Hvad var det egentlig, der dubstep remix? Ønsker du at give dit hår fugtpleje? If you're having a bad day, just keep Ich bin Bumsen mit Günther. Günther. Jeg håber på, det lyder bedre. Yeah, next time. Next time, go to salad. Right. Next time, eat a salad. Next time, eat my dust. Fat boy. Sad boy, what you gonna do, what you gonna do when I come for you? Sad boy. Sad boy. What you gonna do? What you gonna do when they fat on you? Jeg tror ikke, jeg vil gøre noget. Jeg vil gøre alt, hvad der står i min vilje til ikke at gøre noget. Det er det, der gør dig ansvarlig for min uansvarlighed. Mhm. Freak out! Freak. Hvordan nu man laver de der minebaneskinner? Dem, Har vi der en- er hurtige. Nej, bare normal. Eller nej, jeg tror faktisk godt, jeg finder det. Er det ikke bare sådan en træ i midten, og så sådan... Har ingen idé. Jeg tror, den er en pind i midten, så bare jern Så er det en pind. ude i siderne. Hvad? En pind. En gang var der nogen, der sagde til min mormor, fordi at hun sådan arbejdede sådan noget radio noget, ikke? Eller hun arbejdede sådan noget radio noget. Og så var det sådan, der var sådan noget andet, der hedder Lyngby Radio. Men det hun arbejder med, det var så Radio Lyngby eller sådan noget. Og så, det var sådan noget med skibe. Så var det fordi, at der var en, der engang ringede ind til hende og sagde, at det var noget værd lort, de spillede. Sagde hun sådan, det er ikke os, der er radiostationen, det er os, der er skibs noget. Så sagde han sådan, ved du hvad, du er fandme også dum at høre på. Lad bare på. Røvhul, ikke? Sagde det ikke bare det på grund af, at han blev sådan vækket af din mormor? Han blev hvad? Han blev sådan ownet af hende. Han blev ikke nånet, hun spurgte om i købet, om hun sagde, at hun godt kunne hjælpe ham om i købet med at finde nummeret. Ved du, du er stum at høre på. Jeg sagde, ved du hvad, du skulle fandme også dum at høre på. Så lad han bare på. Ja. Oh my god. Det ville jeg mega gerne have hørt. Det ville jeg sgu da også.
Jeg ved godt, du er mega dum. Mega dum. Jeg tror ikke, i den tid, så tror jeg ikke, man sagde mega. Nå, men helt ærligt. Douchebag. Gør mig lækker fri. Dans, dans og sang. Na na na, hele natten lang. Mig lækker fri. Holy shit, en jungletræs, der er så dum ud. Next time, cause I'm stupid. Ja, no shit. Det er sandt. Slap af. Slap af, G. Hvad skal du spille hår? Hvad så G? Nå, G skal du spille hår, men jeg svær. Jeg svæv. Ja, jeg skal. Kom man. Skal vi fucking muscle? Det er spørgsmål, man skal. Skal vi fucking muscle? Skal vi muscle? Men skal vi muscle? Vil du gerne muscle? Ja. Kom over til dig lige nu. Og så slås vi. Har du tid til at muscle? Ja. Nej, men jeg tror jeg allerede musler med din mor, så er det. Nu? Ja. Hun er heller ikke hjemme. Nej, det vil jeg godt. Jeg vidste, at hun ikke var ude i den byer for at handle. Ja, vi musler. Du ved godt, hvad muscle betyder, ikke? Er det ikke kæmpe? Jeg slås bare på jysk. Altså, vi musler lige nu. Det lyder bare som om du ikke var helt sikker på betydningen, hvis du forstår hvad jeg mener. Nej. Bare hoster blod op. Nej. Så vi bare startede queuen uden Rasmus. Hvad skulle han? Ingen idé. Nej, han er sådan, skal. Han musler. Musikken gør mig lækker fri. Dansk vand er fucking fucked. Nu drikker jeg ikke så meget sodavand længere. Nu drikker jeg kun dansk vand næsten. Oscar, drikker du sodavand? Nej. Min mor synes også, det lød helt vildt dumt. Ej, jeg kan virkelig ikke fordrage dansk vand nogle gange. Det kan jeg heller ikke. Så sådan, Ej, da er sådan, jeg er også først lige begyndt på det. Så man skal Jeg vil hellere drikke sådan lige. Ej, caramba! For yngre vil der heller. Caramba. Skal vi musle her? Skal vi musle? Fuck, kom og så. Der er 5 min... Oscar? Jeg glemte, at din mor havde låst mig inden. Nå, hun vil ikke have, at du musler med mig. Præcis. Den sidste gang, det var bare, hvor hun ikke havde låst døren, så var sådan lige så snart hun var kørt væk. Så var løbet over til der bare prøvede at flække der bare sådan totalt. Og det var prætaktigt. Nå, det er derfor du også sagde snor. Skal Hvor ved du det fra? Det er mig, der foreslog det. Skal vi musle? Skal vi musle om det? Om hvad?
Jeg har ingen idé. Kan vi godt. Det kan vi da godt. Har du musler? Jonas og Thomas er blevet fucking uvenner. Er du på grund af de musler? Næh, Thomas synes bare, Jonas er pisse irriterende nu. Har du musler? Skal vi musle om det? Skal vi musle? Skal vi musle om det? Det kan vi godt. Det kan vi da godt. Det kan vi da. Holy shit. Nå, efter det her spil, der går jeg lige ud og løber lidt. Eller et eller andet. Som jeg sådan, som jeg smadrer med. Ja, det kan vi godt. Siger jeg lige til min mor, at jeg skrid. Så musler vi sammen. Jeg gider ikke længere. Vi musler, mens vi løber. Kan vi da godt? Eller kan vi? Illuminati, please, vil lige invitere mig til et spil. Jamen Illuminati, please. Står blod op og ud over hinanden, mens det bare Må slå, noget skal slå. Du mener så ikke, du ikke kender den sang? Jo. Kender du den ikke? Nej. Det er virkelig trist, den er virkelig dårlig. Nu må du musle. Og så derefter begynder de at gå fuld sådan. Det smager krokant nu. Fuck, jeg har bare lyst til at spille jeres show. Ja, show. Jeg er ikke spækket. Hvor mange spil er det egentlig, du skal vente? Sådan et par. Et par? Er det sådan 5 eller sådan noget? Sådan 35. 35 spil? Det vil være noget andet, hvis det var sådan 5 minutter eller sådan noget. Men det Hvad? Han har synes det værste sådan setup. Holy fuck, der er meget fuld. Dykken! Oh, what? Vi er inde i Q. Ja, jeg har sendt det. Vi er lige kommet derinde. Vi er altså inde i game. Jalla.
Oh, fuck this. Oh, on off the way. Get off the way, yeah, get off. Holy shit, jeg tror, meget dansk der. Ej, helt ærligt. Jamen det... You're the worst. Jeg kan godt lide at kun se ham her slash for giveaway skyld. For giveaway? Ja, han laver giveaway. Ej, okay. Det lyder lidt douchey. Det er det også. Tror du, det får et giveaway? Ja. Hvis ikke det... Hey, follow ham lige hurtigt på Twitch. Bare lige sådan, og så unfollow ham bagefter, det gør jeg også. Hvorfor? På grund af. Det gør du bare. På grund af, at jeg gerne vil vinde hans ting. Ja, hvor er jeg? Er jeg jungle? Nej, jeg er jungle. Ja, du er jungler. Jungler. Time. Fuck. Det burde så meget være det, han sagde. Frontal, it's on the time to throw. Men for at follow ham. Et follow. Det kan være, at du kan vinde nogle CSGO keys. Det er ikke spillet. Det er lige meget. Og nu gør jeg nu. Ja. Nå, jeg kan bytte med dig. Ja. Okay, nu følger jeg ham. Hvordan vinder man? Du skal bare follow, så. Nå, okay, du skal skrive med, han sender en kommentar op, så skal man skrive med. Ja. Du var det. Hvad er det der for noget troll bitches shit? Jeg tror jeg vandt. Nej, du gør ikke. Jeg ved jeg vandt. Hvem er you har C15? Hvad skal jeg bare skrive et eller andet i hans kommentar? Bare skrive roll. Sådan der. Okay. Vi er in-game, fuck det mand. Rock og rull. Men hvordan tager man sig mod præmien? Ja. Mod at få CSGO key. Han vandt engang ham der, fuck det mand, jeg skrev en stream. I'm out of here, I'm out of here. Den vandt ikke. Ingen gang. Der er en anden der hedder Misa, der ikke har skrevet noget. Jeg vandt. Nej, du vandt ikke. Jo. Det skrev jeg også. Ja, of course. Men du vandt ikke. Jeg synes jeg vandt. Ja, vi er alle sammen vinder. Jamen, vi kommer der. Så du kan se mig babbe. Eller høre. Oh fuck. Nej, jeg glemmer at købe extra potion. Ja. Det er så klart det. Du kan høre mine favorier, ikke? Han giver en key hver med giveaway.
Jeg har bare lyst til at flashe ind, bare for... Gør du ikke. Bare fortsæt. Man kan kun se min karakter, sådan jeg så ud, så man kun kan se min karakter. Mener du? Jeg gør så man kun kan se min karakter, så kan man bare hente fat på. Så du mener bogstaveligt talt, som du havde gjort alle andre karakterer synlige. Hvad? Jeg troede du mente sådan bogstaveligt talt, som du havde gjort alle andre karakterer synlige. Vent, nej, what? Jeg havde kun 3 stacks der, det vidste jeg ikke. Men betyder det noget? Ja, jeg kunne have stunnet deres fresh. Som jeg ikke gjorde. Det gjorde godt nok anden gang. Jeg er træt af alt dit lort. Sagde hun farvel, skrev sin vej. Jeg er jobbet i den. Jeg har samlet ting op og trådt i den igen. Jeg tror, han siger, jeg er jogget i en lort, samlet den op og bidt i den. Igen. Den i den. Og lavet billige jeans. 500 kroner. Lige i skabet. Mester. Billig jeans. Ja. Det er altså rent faktisk billigt, sådan 500 kroner for et par jeans. Nå. 500 kroner? Ja, jeg skulle mene, det er ret billigt. Billig jeans. Det er sådan lige så billigt som det mor. Oh, snap! Skal du ikke give dem først, eller? Du er med Galio, bro. Nå, du er ikke Galio. Nej. Jeg tror, jeg sagde sådan, skulle jeg ikke have givet ham first blood. Jeg troede, jeg hørte sådan suk fra dig sådan noget. Men det gjorde du også. Jeg vil have first blood. Nå, undskyld. Don't ever think twice. Don't think twice. Think first. Jeg kan lige altid bare igniter. Bare sådan. Den der Darius, du engang spillede mod. Ja. Du er troll. Hvem igniter os bare sådan. Dig? Var det ikke det, du lige sagde? Nå, ja, okay, men ikke troll-agtigt. Jeg gør det, hvis de er low, eller jeg laver combo. Okay. Ej, jeg har FPS drop, jeg gider ikke det der. Jeg har kun sådan 30 FPS lige nu. Kun? Mhm. Hvor mange har du? Sådan 2? 51. Men vil du gerne muscle? Ja. Bring it on. Let's muscle. Muscle mass. Muscle man. Muscle man. Wow, det hedder faktisk kæmpe, mand. Muscle? Det er ikke muskel. Muskelmand. Nå jo, men muscle man. Du er muscle man. Nå, jeg er muscle man. Jeg er muskelmand. Skal vi muscle man? Det har jeg tænkt over før, sådan, hvorfor er det egentlig, han hedder det. Og det er der faktisk en grund til, en af afsnittene viser det. Og derfor regular show. On my wings, on my wings. I'm on my wings, I'm on my wings. Oh, what? The purple thresh's flash. No, that's not good enough. Let's get that pit, boy. That's good enough. Det lyder alt for langt under Terrence, der ikke gør noget. Selv hvis til at gøre noget. Hvor deres jungler ud? Nå okay, han døde. Nå, han går i det. Min er det carry, jeg gider ikke det der.
Jeg tror ikke, du kan få så meget hjælp på grund af Ash vil prøve sådan at baite dem hen til dig. Nå. Nice, no. Og jeg kan, ikke, hvad det er. jeg kan ikke gøre noget af det der. Kan jeg heller ikke. Jeg vidste ikke engang, du havde en Ash eller ikke. Ej, hvorfor sveder jeg så meget i hænderne? Det er så klamt. Jeg er sådan... Sveder jo helt, da jeg hører sådan noget. Hvad? Jeg sveder jo helt, da jeg hører sådan noget. Ja. Ja, selvfølgelig gør det det. Ej, jeg lukker altså til at skrive. A muscle man, a muscle man, a muscle man, a muscle man. Oh, fuck. Give me that kill! Hvad skete der? Jeg var sådan ikke engang, jeg kiggede ikke sådan rigtig på skærmen, og så fik jeg kill sådan noget. Jeg skulle lige penge. Jeg kan godt lide det, så de kan være bange for mig, det er sådan... Dukke what? Ja, det går slow. Sådan bare lidt. Okay, de er flere end en. Lige sender der. Lige så. Nej, fucking lige sådan. Burn, baby, burn. Ow. Jeg vil lige være dræbt der, så er det Carrison solo. Med min burn, baby, burn combo. Nu skal jeg bare have mana. Jeg kan godt lide, de kalder ham for Muscle Man, selvom han er sådan virkelig tyk. Det er noget med hans historie. Well, like you don't say. En gang der var han en muscle man. Er det derfor? Mhm. Like throwing peanuts at a muscle man. Men wardede de busken? Det tror jeg. Det kan Hvor du den der busk? Nå, jeg hørte bare en ward, så var sådan på grund af, at jeg ikke kiggede. Så var der sådan... Nej, jeg har også myrer. Hvad fuck sker der? Hvor er du der dø? Sådan der, ned i min lille... Det var også myresæson. Er det? Der er ikke noget, der hedder myresæson. Er der? Nej, det plejer bare ikke at være der om vinteren. Ja, der når det er varmt. Hvad er de myrer, vi har? Jeg har ingen idé om, hvordan de er kommet ind, på grund af, at jeg sådan lukket dør og alt muligt shit. Jeg er kun sådan åbent vindue. Kom. Ja, det var faktisk ret gode. Nå, vent af, han roller ny giveaway igen. Jeg elsker bare poppe deres flash. Jeg er sådan burn, baby, burn. We're going to burn. We're burn, baby, burn. That's what you're gonna know. It's a burn, baby, burn. Going Burn, baby, burn. And I heard she said burn, baby, burn. Easy. Easy peasy lemon squeezy. Lemon squishy. Jeg kan godt lide at fik tippers til at blokke sådan så ikke ud. Wow, Annie support er altså virkelig nemt. Det er sådan alt for nemt.
Skip. Jump. Jump. Wiggle, wiggle, wiggle. Jeg kan godt lide at bare sådan moleste der spotling. No, fuck Dragon. Jeg kan lide, jeg er bange for ham. Sådan 8. Det er sådan, jeg kan næsten en ham. Eller det kan jeg godt. Det skal bare lidt mere damage, jeg kommer. Oh shit, jeg har ikke set den kan. Fresh er på vej også. Shit. Sorry, shots OP, man. Og han prøver at være ligesom Sparsi. Hvem? Deres velkost. Velkost? Ja. Hvorfor? Hvad gør han der? Nej, jeg kunne dræbe Lee så nemt. Nej. Det er først det bedste. Oh my god. No. Det går nok. Nej. Jeg pinger lige en ekstra gang, bare lige for at være sikker på, at de forstår, at jeg går herhen. Pingede du den 2 gange? Den pingede sig selv, og så pingede jeg den. Det gør man ikke normalt. Det er det sindssygt, hvor mange giveaways han har lavet på i dag. Bare sådan bare i dag. Hvor mange har han lavet? Sådan 3 inden for sådan langt under en time. Wow. Tror du, jeg kan solo Draven? Ej, næsten. Han har sådan 100 HP cirka. Solo eller 2v1? Solo. Altså 2v1, dig og... Eller nej. Mig og Annie, ja, mig og Annie. Ja, Annie Nej, mig og og, Tibbers. Eller mig og Annie. 2v1 med Tibbers. Have you seen my negatives? Yes. It is so big. You want to make a map of school? Det her det er hvorfor Annie er så OP. Oh, you're messing with the deer? They got deer? They got Annie? You got any? Come on, please få ham. I det mindste, tak. Ej, min er det carry, kan ikke engang solo, deres er det carry. Oh my god. Altså det er Asheville mod. Jeg forstår egentlig godt, hvorfor han ikke kan. Sådan det champions, men... Nej, men jeg kan en vene. Han kan ikke. Kan du også bare fuld AP? Jo. Nej. Ja, nej, slet ikke. Sådan, kun sådan 90%. Det kommer egentlig til at blive... Det ved jeg ikke. Nej. Og med boots. Nej, det giver ikke AP. Hvis der kommer AP boots i spillet, jeg kommer til at gå AD. Det går AD. Jeg køber dem og går, jeg køber dem og går AD. Hey, unfollowede du ham der igen? Nej. Nå, okay, godt. Kom nu, mand. Hvor dårlig kan man være? Hvad skal joiner du? Joiner bot? Ja. Take that bot. Vi kan sagtens 2v1. Nu shit de her. Ikke 3v1. Hvorfor healer han? Men vi kan godt 2v1. Det var det du sagde. Ja, det kan vi sagt. Nej, 2v2 kan vi kun. Det var ikke 2v3. 2v2 er ikke så svært.
den var vel... Så ved jeg ikke. Okay, jeg kan ikke tage deres mundo. Det er sikkert. Det var dårligt af mig, det der. Vi skal også bare gå tilbage. Ja. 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 Nå, Ulla, hvordan var det så at mosle? Mor, vi spørger, hvordan det var at mosle mod ham. Hvad sagde du? Nej, Vik. Jeg kan lide det bare. Mosle mod ham, ikke? For mig var der bare helt stille sådan. What? What? For mig var hun sådan helt stille sådan. What? Nikke, hvad? So I asked my heart and I hope to fab. But I'll only fab with you one more night. I will tell you no, but my dick keeps on telling you yes. Yeah. Yes. Det er rigtigt værd. Prøv at se min minion wave botlane. Lige Song er på vej. Botlane? Han er her allerede nu. Kom nu, Lee Song, kan du ikke dræbe en lille barn? Kom nu, Lee Song, jeg er kun en lille pige. Han kiggede til os! I don't like that kind of thing. Kiggede han til os? Ja. Nej, fuck velkommen. Don't you dare kick til os! Jeg kan se, hvorfor folk de synes, det er OP. Man burde gå det her top eller et eller andet. Det er der også nogen, der gør. Jeg føler virkelig bare, at jeg er så bagud i sådan updates. Ej, men man går faktisk igen i top, rigtigt, men... Jeg skader sådan 50 på turrets, hvad er det her for noget? Det er bare en dårlig idé at gå ind i top, på grund af sådan... For det meste er det tanks, der top. Og Annie har så går man bare tank mode. Tanny. Come on man, du win. I det mindste fik jeg 2 turrets, så hvis jeg dør, så bliver det min død værd. Yeah. Jeg kan godt lide, at jeg stadig kun har tier 1 boots. Going for them tier 1 boots my way. Skal vi se om jeg kan få mit penta? Eller skal jeg bare pushe bot? Dit penta? Ja. Jeg vil få hævn på grund af at du kun fik dit quadra. Hvordan får du hævn over det? De bliver jo bare nerfed, hvad sker der? Eller ikke nerfed, bursted. Look at this burst! Kaboom, baby! Kaboom! Oh, you see the matches? Baby! Don't worry, baby, we got this, baby. My little baby. Noget babyborn shit. Oh my god.
Tippers er jo i OP. Nå. Det bliver gangbang. Jeg vil ikke sige, at jeg bliver gangbang. I'm out. Nej, vi chaser. Det der er too much chase. Oh. Hvor er der nogen, der TP'er? Her. Jeg lavede faktisk ikke så meget med det der. Men jeg har skrevet en historie. Eller Vik og Rasmus og jeg har skrevet en historie. Hvis du fortæller en til. Jeg har fundet på den, men jeg har skrevet den. Nej, fandt du ikke også på den? Noget af den? Jo. Hvad sagde du? Næh, de gjorde det for sjov. Den handler om Kappa, som det bliver slået ned af... John... Nej... Bøv Fabberen. Nej, Bøv Fabbersen. Det handler om en dreng. En meget sød dreng, der hedder Kappa. Og han bliver så slået ned af en bølle. En bandit, der hedder Bøv Fabbersen. En bandit? En ordentlig bandit. Men jeg er ikke glad så meget med matematikken, faktisk. Har du ikke lavet matematik? You dishonored your whole family. Dishonored my whole family? Mhm. Jeg er heller ikke glad for. Har du ikke? Jeg er bare ikke glad det. Så du derfor har jeg ikke lavet. Nej, det vil jeg ikke for, har jeg ikke lavet. Riven tog min top for ham. Now she need me to cry me a Riven. Cry me a Riven. Jeg kommer. Fuck you! Jeg elsker Annie. Grinede bare sådan. Kunne du høre det? Min karakter Annie griner sådan. Let's have some fun. I always play with matches. Sådan Kiori har bare taget sådan noget voice acting fra i sådan en video, hvor han spiller Annie. Sådan, you could subscribe, that'll be fun. De mister sådan alt. Nice. For de er bare ude af range. Wow, han har allerede fået 60 followers igen. 2 sekunder. Nu er der nyt follow. Eller nu er der nyt giveaway. Sådan der, så skriver jeg bare. Han giver giveaways. Ja. Ligesom mig. Det er sådan et godt eksempel. Ej, der er faktisk et par af hans venner, som der er der. Med vilje. Oh fuck. Okay, det er meget.